Kina er en central magt i det internationale system. Produktionsomkostningerne i Kina er meget lave på grund af en enorm arbejdsstyrke og billig arbejdskraft, som medfører gode konkurrenceegenskaber for virksomhederne. Tidligere har Kinas produktion bestået af lavteknologiske produkter, men tak med at den almindelige kinesers indkomst stiger, og Kina bliver et rigere land, vil de bevæge sig over mod en mere højteknologisk produktion. Der er flere problematikker, som Kina i fremtiden skal være opmærksom på, hvis deres udvikling skal fortsætte som i dag. En af de problematikker er ressourceproblematikken. Og den er grundet, fordi at Kina har det her kæmpestore, enorme energiforbrug. Dette forbrug udgør 10% af verdens ressourceforbrug og gør, at Kina bliver den næststørste energiforbruger efter USA. Da Kinas egen olie- og naturgasproduktion ikke er stor nok i forhold til at kunne forsyne sig selv, betyder det, at de må importere enorme mængder olie og gas. Og det betyder, at de er meget afhængige af lande som Rusland og Mellemøsten. En af de andre fremtidige problematikker er, at Kina har så meget forurening. Der er den her store efterspørgsel efter energi, og det har store forureningsmæssige konsekvenser. Luftforurening er af så alvorlig grad, at 9 ud af 10 af verdens mest forurenede byer er kinesiske. Luftforureningen viser sig igennem syreregne byerne og stor forurening af floderne. En tredje udfordring i Kina er vandproblematikken, da Kinas befolkning bruger mere vand, end hvad jorden kan gendanne. Vandforsyningerne er meget ulige fordelt mellem nord og syd. I Nord- og Nordøstkina, hvor 44% af den kinesiske befolkning bor, og 58% af den dyrkbare jord er, har man kun 14% af Kinas samlede vandforsyning til rådighed. En fjerde udfordring i Kina er urbaniseringen. Befolkningen flytter fra landet og ind til byerne, hvor der er bedre faciliteter og bedre infrastruktur, og hvor økonomien er bedre udviklet. Det vil betyde, at der skal bruges en masse energi på at holde disse byer kørende. Det kan medføre overbefolkning i byerne, og der vil ikke være arbejde nok til hele befolkningen. Og derved vil der blive skabt en stor gruppe arbejdsløse. Ja. Præsident Xi Jinping satte gang i en bevægelse, som er i strid mod den tidligere revolutionære præsident Deng Xiaoping. Da den nuværende leder nu forsøger at holde lav profil, eller han prøver med konkrete kinesiske bestræbelser på at tage mere internationalt ansvar og spille en større rolle. Det kan blandt andet ses i den kinesiske flådes samarbejde med blandt andet den danske flåde i FN-OPCW-operationen for at destruere Syriens kemiske våben. Xi Jinping er også mere villig end sine forgængere til at ofre økonomiske og militære handlinger for at sikre disse. Det viser sig tydeligt i håndtering af Kinas relationer til sine mindre naboer, som f.eks. Vietnam og Filippinerne, hvilket er så et rigtig godt eksempel på den hårde magt, de har. Altså, de har meget militær. Altså, blød magt, så er Kina det største land i Asien, og det gør så, at de får en masse respekt. Dog er det ikke kun størrelsen, men også gørelsen. Kina er jo forfærdelig gode til at udbrede sin kultur, og det kan blandt andet ses i danske tv-shows, hvor kinesiske elever kæmper imod danske elever, hvor det er krystalligt klart, at kineserne har et højere niveau fagligt. Den kinesiske folkeskolekultur bliver så beundret af f.eks. danske skole- og gymnasielærere. Ja, det synes folk er jo godt nok, fordi at kineserne de har meget disciplin i skole. Derudover er kinesernes mad også udbredt. Og det kan man så se på f.eks. Borgergade i Silkeborg, hvor kinesiske restauranter de åbner, og hvor de åbner, og så tager de nærmest over Borgergade, hvor de sådan kan til en Chinatown. Ja, og så kan man se det på kundernes smil, de er rigtig, for alle er jo glade for kinesisk mad. Ja. Kina er et land, som er i sig selv kernen bag mange produktioner på grund af landets lave lønninger, og så er landet også præget af en arbejdsvillig befolkning, som sammen er med til at producere størstedelen af nutidens elektronik. Altså for eksempel så producerer Apple, de får deres MacBooks og iPhones og noget produceret i Kina på grund af de gode muligheder, altså det er meget billigt. Og her kan man så sige, at Kina har en stor magt, i hvert fald inden for blød magt også. For de står faktisk bag nærmest alt, altså alle elektroniske varer. Altså uden kinesisk arbejdskraft vil det så heller ikke være så et stort niveau af elektroniske apparater. Ja. Og her kan vi så se afhængighedscirklen, som lidt beskriver, hvordan Kina og andre lande de er afhængige af hinanden. Vi kan se det her på, hvis vi nu starter her på toppen, der har vi Kinas produktion. Og Kinas produktion den er meget afhængig af energi fra andre lande, da Kina ikke selv har særlig meget energi, og derfor bliver nødt til at købe det andre steder. Men den her energi, den skal jo komme fra et sted, og den kommer fra andre stater og andre lande. Og de her andre stater og andre lande, de er økonomisk afhængige af
private firmaer, da de her private firmaer betaler deres penge i skat til staten, som så gør, at staten får rigtig mange penge, og det er de jo selvfølgelig afhængige af. For eksempel vil USA ikke bryde sig om, at et kæmpe firma som Apple forlod landet. Men til gengæld, så de her kæmpe firmaer, de er jo afhængige af Kinas produktion, da der er den her billige arbejdskraft, som alle i hele verden bruger. Yes. Udover det, så er der jo også, ser vi i verden en udvikling af multipolaritet, fordi vi har før i tiden set, at USA selvfølgelig ikke er den eneste magt i verden. De har balanceret op imod Rusland og andre lande gennem FN og NATO og andre pagter, de har. Tidligere i tiden, der så vi gennem den kolde krig, at USA var balanceret op mod Rusland, men i de sidste 20 år siden den kolde krig, der har de ikke været så godt balanceret op, selvom Rusland også har en kæmpe magt igennem deres vetoret i FN. Nu er spørgsmålet så, om vi kommer til at se en decideret multipolær magtfordeling, ved at Kina begynder at træde op og tage Ruslands gamle plads og stille sig op over for USA.